står måske ude på målen og vinker med sine gule flætninger på. Hun har to dejlige øjne, så blå. Pas på, der ikke springer noget, Ida. Kan de huske, Hammer, at de for en snes år siden strandede med et af mine skibe på en tropeø? Ja, det glemmer jeg ikke så let. Det var en helvedes orkan. Vi var tre, der blev skyllet op på en øde strand. Øl skal du have, i skolde snapser. Bøf med løg. Føls med mig. Alt, hvad der er dejlige piger. Dem skal jeg vise dig. Hvad er der i vej? Er du slet ikke glad for at se mig igen? Jo, men vi må tale sammen. Og så står du der og spørger, hvad skal jeg så lave? Prins juletræet for helvede, vi skal spise om en halv time! Jeg kan ikke begrebe, hvad det er. Så gik jeg til køjs og tog en bog og læste lidt, men det blev kun så som så. For tankerne blev ved at koncentrere sig om et. Ved I, hvad jeg tænkte på? Selvfølgelig.